Det er vigtigt at være en interessant samtalepartner. Det er et begreb, som jeg bruger meget, og det er nødvendigt, at du hele tiden fortsætter med at lære nyt. Gå i dialog med andre, udfordre dine egne tanker, din egen begrebsverden, og forsøg hele tiden at bidrage med nye idéer, nye koncepter. Læring kommer gennem udveksling af erfaring, og hvis du vil gøre karriere og få personlig succes, så bliver du nødt til at give andre, de er ikke tankelæsere. Det vil sige, at du bliver nødt til at give udtryk for dine holdninger.